velkommen til Ringløbsgælderen. I dag er det onsdag. I dag er vi i Lyngby. Lige der kommer Tarani. Han har arbejdet for mig i lang tid. Så vi skal se lidt, hvad han laver. Og så ja, skal vi tilbringe i dag i Lyngby og lidt andre. Så det er super. Det er Tarani. Tarani, ja, han har været hos os i 10 år snart. 11, tror jeg, han er 10 års jubilæum i år. Han har aflagen. Den ordner han hver dag, og når jeg er i Lyngby, så tager jeg plejer altid lige at gå op og sige hej til ham, for jeg ser ham ikke så meget i hverdagen. Han kommer ikke på kontoret, når han er fri og sådan noget. Han møder direkte. Så skal vi lige gå en lille runde, se hvordan der ser ud. Som udgangspunkt ser der pænt ud. Tarni er en dygtig dreng. Tak. Så Tarni har en kone og et barn, og skal have en unge med. Han har en lille dreng, der hedder Adam. Og han skal have en dreng eller en pige med. Ja, den er dreng. En dreng med. Så han er heldig. Så skal vi gå og kigge lidt. Hvad med de der væg? Så jeg vasker dem igen snart. Den her væg, du skal aftale for Peter, fordi de har ekstra indgåring. Det er guldbord, så den er lidt. Altså, hvis du har stor, så vi skal vaske væk. Vi skal pleje på hver 6 måneder. Vi har kun bunden. Resten heroppe har Nordisk Film. Yes, så hvis vi tager til trappen, og så tager vi ikke mere. Og så tager vi trappen ned i kælderen. Så har vi nogle trapper rundt. Så har vi et paprum og et affaldsrum, vi ordner. Og det gør vi 7 dage om ugen. 365 dage om året. Så Tarni er stort set aldrig fri. Så han arbejder altid. Altid. Jeg er kun fri en dag. Ja, jeg forstår ikke, du kan holde det ud. Men det bestemmer du selv, jo. Og så pudser vi også vinduerne. Dørene og... Har de været her i morges? Ja, i går. I går? Ja. Godt nok. Det har vi gjort i 4 år nu, ikke? Tusind tak. Også godt nyår. Det er overstået, det ved du godt. Grunden til, at vi er i Lyngby i dag, det er fordi, jeg skal op og kigge til... Jeg har Kim, der kører rundt heroppe. Gamle Kim hedder han. Det er ikke for at være diskriminerende. Men han er gammel. Ham skal vi over se til. Og når jeg så er i Lyngby, så tager jeg altid og kigger ind, så tager jeg lige og siger hej og ser, hvordan der ser ud, og lige tager og hører, hvordan han har det. Han er en god dreng. Jeg er glad for ham. Det er også for Kim. Så vi skal over på Gamle Lundsvej, så skal vi se lidt, hvordan min traktor ser ud. Jeg skal snakke med Kim her om vinteren. Vi fjerner sne heroppe i Lyngby også. Vi har en del ejendom heroppe efterhånden for Datea. Vi har blandt andet der, hvor en udsigt Datea, de ligger udendørsarealerne. Så der kører vi over nu. Så lad os komme afsted i en fart. Nu er vi kørt over på Gamle Lundsvej. Det er Kim og Ali. De laver ejendomsservice for os oppe i Lyngby. Vi har 4'eren og 58-55 Gamle Lundsvej, hvor Ylva ligger, og så Swingren. Så jeg skal bare lige op og kigge på dem, og så skal vi lige snakke lidt vinter, og jeg skal lige kigge på min traktor og se, hvordan den har det, om Kim passer godt på den, og bare lige høre, hvordan de har det. Så det er det, vi skal. Har du fundet et sted, hvor den kan stå? Har du aftalt det med Trine? Vi afventer stadigvæk, så der kan godt gå en måned, der kan også gå to, der kan også gå tre. Så lad os vente og se, hvad der sker til foråret. Det er fordi, der tænker, at de tager det her lokale, så tager lokale inde ved siden af, og så tager de et lokale mere, hvor varemesteren sad før, og så laver de det om til, så laver de det om til et lejemål. Så river de det hele ud, og sætter vi nye vinduer i, og, ja, og leger det ud for et eller andet fuldstændig hjerne. Der kan gå 3-4 måneder. Så vores... Vores lille traktor må ikke være her mere. Er den 3 år gammel nu, ikke? Knapper op, jo. 2 år. 2 år? Er det andet år eller tredje? Ja, det går i 3 år nu. Ja, okay. Vi skal bare lige huske, når det er, at få vasket den her omme bagved, ikke? Jo. Fordi det der salt, det æder alt. Hold den ude foran, inden vi kører ned, så skyller vi den. Du kan også se, ellers vil der også være salt. Jamen, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Gør nok. Først om 2 år, du skal have service igen. Gør nok. Det er jo det, jeg får den høje løn for. Kims, hvad er det midterste søn? Er det ikke det, hvad er Lasse? Jo, min midterste søn Lasse. Ja. Af min gamle kammerat, så da Kim han, troede, han skulle på pension, så gik han af kæde til, så ringede han en dag og spurgte, om jeg ikke havde noget arbejde til. Det var den anden vej, det så skete, ja. Men det gør ikke noget. Nej, det er lidt ej, det var ikke. Men ej, Lasse ringede og tænkte, kan du ikke underholde min far? Han ringer til mig 3 gange om dagen og keder sig. Og ham sagde jeg nej til 3 gange, jeg gider ikke. Ja, det er fint nok. Så jeg har kendt Kim, siden jeg var et eller andet. Omkring, ja, og meget tyndere. Ikke så høj og ikke så tyk. Ja. Mange år efterhånden. Så ja, det er, men det er lykkedes mig at få firmaet op at stå nu. Nej, kæft din idiot. Hvor er det kæft din idiot. Thank you.
Det er hver dag, I går og fejrer de blade sammen. Hver eneste dag. Ja. Jeg tror, normaltvis så kan vi godt fylde sådan nogle 50 gange på en dag. De her lyskasser er utrolig vigtige at have renset hver eneste dag, fordi der er rister hernede. Og vandet stiger lynhurtigt 10 cm. Og kan give nogle dyre skader nede hos Ilva. Vi trykker altid luften ud af poserne, så vores firma kan spare nogle penge på indkøb. Det er jo noget, Thoris godt kan lide, at vi sparer penge på indkøb af poser. Så vi må trykke luften ud. Jeg har alle Newcheck ejendomme her i Lyngby og Gladsaxe. Ja. Der er rigtig at se til. Det er dejligt, så. Ja, ja, det er fint nok. Hvor gammel er du egentlig, Kim? Jeg fylder 64. Ja. Så er det også på tide snart at trække sig tilbage, hva'? Ja, jeg holder sammen med min kone denne gang. Jeg har gået hjem i 3 år. Frivilligt. Ja. Altså efterlønnen? Nej, jeg har været selvstændig vognmand i 33 år. Okay. Men solgte det hele, afviklet alt og tænkte, nu vil jeg ud og fiske nogle ører og nyde livet. Men det blev for kedeligt i dag. Ja. Kører nok et par år mere, så er det slut. Så nyder vi livet sammen. Det er jo ikke så godt, at jeg holder, fordi jeg ved jo ikke, hvordan Thorin skal klare sig, men han skal nok komme op ad bakken, det tror jeg. Det bliver svært at finde en erstatning, kan ja, det bliver meget svært. Så Kim og Ali går videre. De skal ud og fortsætte deres arbejde. De har været med firen. Når de er færdige her, så skal vi ned til swimmingkaren. Den har vi også. Og for lige at slutte det her, så går vi lige op i kantinen og lige kigger rundt os selv. Vi har også alle fælles arealerne i den her bygning, så det er en ret god kunde. Så er vi færdige for i dag. Vi vil lige kigge lidt, hvordan der ser ud. Jeg har en frokostaftale, et frokostmøde, jeg skal til. Der skal I ikke med. Så jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, I synes, det har været spændende. Så ja, have en god dag.